God lørdag. Min video uploader unormalt langsomt, så den skal lige genstartes. Men nu er den på 58 og 33. Så lad den lige køre færdig. Som det så dag 1200, det så jeg ikke. Fordi jeg har søvndruk om morgenen her. Men jeg har brug for et år mere. Over 300 dage mere, 400 dage. Skal bruge halvt år nu til at få den der subkredit ned. Mangler 6 after halvt år på det der, det er jo 200 dage. Så de der to kassekredit skal også ned på 0 kroner. Hvor lang tid det tager, det ved jeg ikke. Jeg har brugt 200 kroner på det der airline simspil. På den der kassekredit, så det må jeg lade være med at gøre. Køb sådan nogle airline sim kredit 500, sådan nogle kredit koster 20 euro. Altså 176 kroner. Den ene server koster 6 kredit om dagen, den anden 4, så jeg bruger 10 om dagen. Det er faktisk 300 måneder, så det er faktisk 100 kroner om måneden, det koster det der at lave. Så det skal jeg betale med mine egne penge, skal jeg købe de der kredit. Så er der stadig over 1000 kredit. Så, men i hvert fald lige det mest vigtige mål nu, det er for den der subkredit ned på 0, og så samtidig at helst lade være med at bruge penge på det kassekredit. Så det har jeg ikke brugt noget nu, men altså det er jo engang halvdelen af gennem måneden, og 100 kroner tilbage, så mangler lige en 1000 kroner. Men det kan jeg jo så have de næste par måneder, så kommer næsten 3000, lidt over 3000 kroner YouTube-penge. Er jo rigeligt penge til mad og sådan noget lang tid. Så man må lige gemme de penge i pensen og så få betalt til maj måned, og så bliver jeg så nødt til at købe, så må jeg så bruge 1000 kroner til sådan en ekstern harddisk for at købe det, når jeg betalt min regning af mig for at købe det her med det samme sådan en. Og købe sådan en der. Så der er gerne for at fortsætte sådan her nogle, i hvert fald hele sommeren og indtil efteråret. Der, fordi det er mange penge det der. Det er næsten 2000 om måneden ekstra, så det bliver altså nødt til at gøre nu, fordi ellers så er der altså ikke så håb. Så er der det der med flytning og genhusning, som heldigvis er udskudt til foråret. Men altså tiden går, og om et år er det jo forår igen. Så tiden går, fordi mit liv står så stille, så der sker og kommer ikke rigtig til at ske så meget i løbet af sådan det næste halve år. Altså uden penge er det så svært. Det er svært at realisere sine drømme og ønsker, når man dog nok har penge til mad og sådan. Så det skal ned i den situation, at jeg ikke har noget, jeg skal betale en masse kæmpe afdrag hver måned. De penge fra min førtidspension, det er så nogen, der er mine. Når jeg betaler regninger plus, skal spare, begynde at spare lidt penge op også, til at købe til nye ting og sådan noget. Jeg vil sige, at nu sparer 17.000 op, så jeg tænker, så kunne man så godt bruge 5.000 til en computer eller sådan noget. Jeg skal spare penge op, kontant til alle de ting, jeg mangler. Alle de ting, jeg ønsker til, skal spares op til. Det var i hvert fald planen. Så skal jeg ikke have noget 10 måneder rentefri, 10 gange 800 kroner, man kan gøre sådan noget nu. Sådan en gamercomputer til 9.000 kroner, 10 gange 900 kroner, man kan gøre sådan noget. Du kunne jeg gøre, hvis jeg havde 0 gæld. Du kunne jeg gøre, hvis jeg kun havde 1.200 kroner. Men altså det der restskat, du skal ned sådan, at jeg kun har mit restskat. Skal ned og betale, så jeg kun har det der restskat 12, 13, 1400 om måneden.
restskat af mine YouTube-penge. Ellers det er sådan set det eneste, jeg skal have. Og så på et tidspunkt skal jeg jo så gemme halvdelen af mine YouTube-penge. På et tidspunkt skal jeg gemme 50% af mine YouTube-penge. Men det gør jeg, så jeg har ikke gået råd til nu, fordi de YouTube-penge nu, det har jeg så betalt skat af bare et år bagud. Så man altså om et år eller sådan noget, eller to år, skal til at gemme 50% af mine YouTube-penge. Så når der er et procent, når jeg skal betale afdrag, min retsgæld, så 100. Jamen så tager jeg så 1200 kroner fra min opsparing. Skal jeg lave sådan en speciel opsparing for min YouTube-penge. Så der ikke andet at fortsætte. Men der er 600 mere måneder, jeg blev færdig med det der frivillige forlig, blev færdig. Plus er der 100 mere om måneder, der er 600. Og jeg har ikke brugt penge på kasker lige nu, men altså halvdelen af måneden er altså ikke gået nu. Så de der 600 er der stadig, så håber jeg kan lægge en 100 kr. Seddel oveni. Men altså 100 kroner mere om måneden. Men det kan man jo så regne ud, 700 mere om måneden. Dividere med 30 dage. 23 kroner, så 25 kroner om måneden. Det er 25 kroner, 750. Så det forandrer ikke mit liv helt vildt, men det gør, jeg har råd til at købe mad nede i Lidl og Netto og sådan noget. Og 25 kroner mere om dagen, det betyder så hver anden dag, jeg kan handle for 50 kroner. Det kan man faktisk få en pakke toiletpapir for. Man kan få rugbrød og leverpostej for 50. Så det er super godt. Jeg vil lige stoppe videoen nu, fordi jeg er ikke helt vågen. Thank you.